vedkommende en Fitbit, som der er sådan en købmand eller sådan noget, der sælger bananer. Hej. Jeg vil gerne have den drage der. Ja, det kan du så få. Jo. Tak. Er den gratis? Nej. Hvad koster den? Hvad? Hvad koster den, mand? Nej. Du Hvad? kan bare få et stykke Pokémon-kort. Okay, top. Thank you. Seriøst. Det er verdens Og der kigger du på sejeste mig. Pokémon-kort. Kigger du på mig? Vent lige 2 sekunder. Wow. Wow, det er sindssygt. Wow. Den er sindssygt. Prøv lige at se. Wow. Det er godt nok sindssygt. Wow. Hey! Min ting er væk! Nu håber jeg bare, at han kommer ind igen, så jeg kan... Nu kommer jeg og tager dine ting. Eller mine ting. Yes. Stop. Okay, jeg stopper. Skal jeg stoppe? Ja. Skal jeg stoppe? Det var